Jeg hedder Nanna, og jeg er 25 år gammel. Fremmede siger ofte, at jeg ser pæn ud. De ved ikke, at et pænt ansigt ikke mætter sult, at udseende ikke betaler for piller, at skønhed ikke dækker en regning. Ingen kender livet bag mit blik. Ingen ser, hvad jeg bærer hver dag. Mine dage er tunge, og min historie er det også. Min far var i hæren. Han hed Arne. Man kaldte ham modig, stærk, en, der altid kom hjem. Men for nogle år siden tog han i krig og kom aldrig tilbage. Med ham døde ikke bare et menneske, men alt, som holdt os oppe. Fra den ene dag til den anden var alt væk. Ingen penge, intet hjem, ingen tryghed. Kun frygt og følelsen af pludselig at stå alene. I det øjeblik blev jeg voksen. Ikke langsomt, men på et sekund. Min mor lever endnu, men hun er ikke den kvinde, hun var. Hun hedder Clara. Hendes krop er træt, hendes lunger svage. Om natten stjæler hosten hendes søvn. Om dagen tager trætheden hendes kræfter. Hver uge skal hun have medicin, og hver uge spørger jeg, hvordan jeg betaler. Hele min løn forsvinder dertil. Ved disken lægger jeg pengene og føler, jeg giver et stykke af mig selv. Men uden den medicin får hun næsten ingen luft. Nogle gange ser hun længe på mig, som om hun vil sige noget. Jeg smiler så og lader som om alt er i orden. Hun ved bedre. Hun mærker, at jeg næsten ikke spiser. Hun gennemskuer løgnen, når jeg siger, jeg er mæt. Ved siden af hende er der 2 små liv, jeg har ansvar for. Mine søstre hedder Freja og Emma. Den ene er 12, den anden 10. De griner endnu, de håber endnu, de tror på en normal morgen. Jeg ser deres slidte sko, deres gamle tasker, deres tavse spørgsmål. Nogle gange står de foran mig og spørger stille, om vi får varm mad i dag. Jeg nikker, selvom jeg ved, at gryden forbliver tom. Hver dag finder jeg nye ord for at holde deres verden hel. Jeg taler om senere, om snart, om engang. Jeg arbejder i en biograf. Jeg river billetter, tager penge, siger venligt tak. Udefra ser det let ud, men sandheden er, at hver dag gør ondt. Mine ben værker, ryggen brænder, men jeg tiger, for mister jeg jobbet, mister vi alt. Sidst på måneden er der intet tilbage. Ingen rest, ingen lille lykke, ingen plads til mig. Ofte spiser vi næsten ingenting. Så giver jeg min portion væk, drikker vand og lægger mig sulten til at sove. Jeg siger, jeg har spist på arbejdet. De tror på mig. De ser ikke, hvordan jeg græder stille om natten, så ingen hører det. En nat stoppede min mors hoste ikke. Medicinen var tom, mine penge også. Jeg talte mønterne igen og igen i håb om, at de pludselig blev flere. Det skete ikke. Jeg tænkte på min onkel, men han havde allerede taget alt, hvad far efterlod. Jord, opsparing, al sikkerhed. At bede ham om hjælp føltes værre end sult. Så holdt jeg min mors hånd og lovede noget, jeg ikke vidste, om jeg kunne holde. Hun smilede svagt. Hun kendte sandheden. I stedet for at spørge, bad hun. Hver morgen vågner jeg med frygt. Frygt for regninger, frygt for sygdom, frygt for, at mine søstre en dag ikke kan gå i skole. Fattigdom er ikke kun en tom mave. Fattigdom er skam. Fattigdom er konstant bekymring. Fattigdom er at bede om tid. Fattigdom er at begrave drømme stille. Alligevel står jeg op hver dag. Jeg kæmper, selv når jeg er træt. Folk spørger mig, hvorfor jeg stadig smiler. Jeg smiler, fordi mine søstre ellers ville fortvivle. Jeg smiler, fordi jeg ved, at mit fald vil trække dem med. Nogle gange sidder jeg alene og tænker på det liv, andre lever. Piger på min alder planlægger bryllup, kærlighed og fremtid. Jeg planlægger regninger. Jeg planlægger medicin. Jeg planlægger næste måned. Romantik er en luksus, jeg ikke har råd til. Min kærlighed tilhører min familie. Alligevel gør det ondt at se par le, mens jeg går forbi.
I et kort øjeblik spørger jeg mig selv, hvordan det ville være at blive valgt. Så husker jeg, at rige mænd ikke redder fattige kvinder. De kommer, tager og går. Derfor holder jeg afstand. Derfor stoler jeg på ingen. Dette liv er tungt, men det er mit. Jeg har valgt at bære det. Jeg har valgt at være stærk, selvom jeg ikke er det. Jeg har lagt mine drømme stille til side. Jeg har intet andet end ærlighed, loyalitet og en lille rest håb. Måske vil nogen en dag se mere end min fattigdom. Måske kommer noget godt. Indtil da går jeg videre. Alene. Det er min historie. Livet gjorde stadig ondt, som altid. Dagene lignede hinanden. Jeg gik på arbejde, stod bag skranken, smilede automatisk og talte timerne indeni. Min krop var træt, men mit hoved var tungere end alt andet. Jeg var sikker på, at intet ville ændre sig. At mit liv bestod af endeløse gentagelser. Stå op, arbejde, betale, undvære, sove. Fremtid var for mig ingen lovning. Bare endnu en kamp, der ventede. Men en aften skete noget, som ikke passede ind. En ung mand kom ind i biografen. Han vakte ikke opmærksomhed med larm, bevægelser eller ord, men med ro. Hans tøj var pænt. Hans holdning kontrolleret. Hans nærvær virkede fremmed her. Han købte en billet. I stedet for at gå ind, satte han sig på den gamle sofa ved døren. Jeg gav ham først ikke meget opmærksomhed. Måske ventede han. Måske havde han bare tid. Næste dag var han der igen. Og dagen efter også. Altid samme billet. Altid samme plads. Altid denne stille tilstedeværelse. Med tiden opdagede jeg, at hans opmærksomhed var rettet mod mig. Ikke grådigt, ikke med blikke, der gør ondt, men roligt, næsten forsigtigt. Det gjorde mig nervøs. Jeg spurgte mig selv, hvad en mand som ham søgte her. Jeg kendte sådanne historier. Mænd med penge kommer af kedsomhed, nysgerrighed eller leg. De lover intet og tager alt. Jeg bildte mig ind, at han ikke var anderledes. At jeg ikke måtte give ham betydning. Jeg ignorerede ham, undgik hans blik, arbejdede hurtigere, holdt mig travlt med vilje. Men han forsvandt ikke. Dage gik, uger gik. Han kom igen og igen. Han så ikke en eneste film. Han sad bare der. Nogle gange smilede han kort, når vores øjne mødtes tilfældigt. Dette smil gjorde mig både vred og bange. Jeg forstod det ikke. Hvorfor blev han? Hvorfor spildte han tid her kun for at se en pige som mig? Han søgte ingen nærhed. Han rørte mig aldrig. Han talte næsten ikke. Han ventede. En dag kom han til skranken og spurgte stille, om vi kunne tale kort. Hans stemme var rolig, uden pres, uden overlegenhed. Jeg sagde nej, sagde jeg havde travlt, og vendte mig væk. Jeg ville ikke åbne en dør. Næste dag prøvede han igen. Denne gang bad han kun om ét ord. Kun om venskab. Jeg rystede på hovedet og sagde, jeg taler ikke med fremmede. Han accepterede det. Ingen vrede. Intet pres. Han satte sig på sin plads igen. Så gik 3 måneder. 3 måneder, hvor han kom hver dag. Hver dag blev. Hver dag håbede uden at kræve noget. Ingen havde nogensinde blevet sådan. Ingen havde vist så meget tålmodighed. Mine tanker blev urolige. Hvis det var et spil, hvorfor varede det så længe? Hvorfor fandt han ikke en anden? Jeg huskede alle de gange, rige folk gik forbi os uden at se. Jeg sagde til mig selv, at også han en dag ville gå. Men han blev. En aften, da jeg lukkede skranken, rejste han sig og trådte nærmere. Hans øjne så trætte, men ærlige, ud. Han sagde mit navn og bad igen om en chance. Kun venskab, intet mere. At høre mit navn fra hans mund fik mit hjerte til at standse. Så huskede jeg, at det stod på mit navneskilt. Jeg så længe på ham. I hans øjne lå ingen arrogance, men noget skrøbeligt. Måske håb. Jeg ville sige nej. Jeg ville være stærk. Men den aften
var jeg udmattet. 3 måneders tålmod havde gjort mit forsvar træt. Jeg sukkede dybt og sagde, kun venskab, ikke mere. Han smilede, som om jeg havde givet ham noget dyrebart. Han sagde ja. Kun venskab. Han hed Leon. Den aften gik jeg hjem med en urolig følelse. Jeg spurgte mig selv, om jeg havde gjort en fejl. Min mor så på mig og spurgte, hvorfor jeg var så fjern. Jeg sagde, jeg var bare træt. Jeg fortalte ingenting. Ikke om ham, ikke om Leon. Fra det øjeblik begyndte noget nyt. Det var ikke kærlighed. Det var ikke tillid. Det var kun en forsigtig begyndelse. Og alligevel var jeg bange. Bange, fordi folk, som jeg ikke bør drømme. Bange, fordi vores verdener lå for langt fra hinanden. Bange, fordi mit hjerte var begyndt at føle noget, jeg ikke havde råd til. Da jeg sagde ja til venskab, troede jeg, det betød intet. Et ord, ikke mere. Jeg tænkte, det ville blegne som meget andet i mit liv. Jeg fortalte mig selv, at mit hjerte ville forblive urørt. Men dette ene ja var ikke et lille ord. Det var som en fin revne i en mur, jeg havde bygget i årevis. Næste dag dukkede Leon op i biografen igen. Han gjorde intet anderledes end før, men alt føltes ændret. I hans øjne lå der noget lyst, noget vågent. Han kom ikke tættere end nødvendigt, stod respektfuldt, ønskede god aften og sagde mit navn roligt, næsten forsigtigt. At høre mit navn fra hans mund føltes fremmed, som om han trådte ind i en del af min verden, jeg skjulte. Jeg svarede næsten ikke. Jeg var bange for, at hvert ord kunne være for meget. Men selv min tavshed syntes at være nok for ham. Han satte sig igen på sin plads og ventede, til den sidste film var slut. Da folk gik, løftede han hånden til farvel, så hjemligt, som kendte vi hinanden længe. Dette billede slap mig ikke. I de følgende dage begyndte han forsigtigt at tale. Ikke meget. Ingen store spørgsmål. Kun små ting. Om jeg var træt. Om jeg havde spist i dag. Om min familie havde det godt. I starten gav jeg kun korte svar, holdt afstand og klamrede mig til min forsigtighed. Men jeg så, hvordan selv et stille ja fik ham til at smile, som havde jeg givet ham en skat. Nogle gange bragte han små ting med. En chokolade, han lagde diskret. En bog, han efterlod uden ord. Hvis jeg afslog, tog han det uden skuffelse tilbage. Han pressede aldrig. Han respekterede hvert nej. Det forvirrede mig mere end alt andet. Mænd med penge var i mine tanker larmende, krævende, utålmodige. Leon var stille. En aften fulgte han mig et stykke mod stoppestedet, med nok afstand til, at ingen skulle tale. Han spurgte, om vi nu virkelig var venner. Jeg sagde ja, men kun venner. Han smilede, som om dette svar betød alt for ham. Hjemme opdagede jeg, at mine tanker igen og igen vendte tilbage til ham. Min mor så min tavshed, mit fjerne smil. Jeg sagde, det var ingenting. Men mit hjerte vidste, at det ikke var ingenting. Jeg holdt op med at se ham som blot en fremmed. Samtidig mindede jeg mig hver dag om, hvem jeg er og hvor jeg står. Hans verden var ikke min. Hans familie ville aldrig acceptere mig. Da dage blev til uger, åbnede han sig mere. Han fortalte om sin barndom, om store rum, om et liv uden mangel. Han talte om sin far Martin og sin mor Helena, om status og forventninger. Jeg lyttede og følte afstanden mellem vores verdener. Så sagde han noget, som satte sig dybt i mig. Han sagde, han havde alt, som penge kan købe, men ingen fred. Den fred mærker han kun, når han ser mig. De ord ramte et sted, ingen før havde rørt. Mange havde set mit ansigt, men ingen havde søgt mit indre. Alligevel viste jeg intet. Jeg skjulte mine følelser af frygt, fornuft og beskyttelse. En aften spurgte han,
hvorfor jeg tror, han blev så længe. Han sagde, at han ikke kunne glemme mig siden første dag. Mit blik følger ham, selv når han lukker øjnene, sagde han. Hans stemme dirrede, og for første gang så jeg tårer i hans øjne. I det øjeblik brast noget i mig. Jeg havde brugt måneder på at holde ham på afstand, sammenligne ham og mistænke hans motiver. Men hans tålmod, hans ærlighed, hans sårbarhed virkede ikke spillet. Den nat bad jeg. Jeg bad om vej, om beskyttelse, om klarhed. Jeg vidste ikke, om det, der voksede, var velsignelse eller fare. Nogle dage senere spurgte han, om vi kunne drikke te sammen. Han ville væk fra biografen og væk fra nysgerrige øjne. Jeg tøvede længe, men sagde til sidst ja. Vi mødtes i en lille butik i udkanten af byen, hvor han allerede ventede. Da jeg trådte ind, rejste han sig, som var jeg noget kostbart. Vi talte længe. Jeg fortalte ham om min familie, mit ansvar og del af min kamp. Ikke alt, men nok til, at sandheden kunne mærkes. Han lyttede uden at afbryde, uden medlidenhed, uden dom. Fra den dag ændrede noget sig mellem os. Han begyndte at hjælpe på stille vis. Mad stod pludselig foran vores dør, og regningerne var betalt. Min mors medicin manglede aldrig igen. Først blev jeg vred. Da jeg så, at mor fik det bedre, forstod jeg, at hans hjælp kom af omsorg, ikke stolthed. Uden at opdage det, begyndte jeg at elske ham. Stille, hemmeligt, uden ord. Jeg sagde det aldrig, men mit hjerte reagerede hver gang han var nær. Jeg tænkte på ham, jeg bad for ham, jeg bar ham i mig. Samtidig mindede jeg mig igen og igen om, at jeg er fattig, og at drømme kan være farlige. Men uanset hvor meget jeg prøvede at beskytte mig, bevægede mit hjerte sig stadig mod ham. Kærligheden var kommet stille ind i mit liv, uden min tilladelse, og jeg kunne ikke stoppe den længere. Leon var nu vokset ind i mine dage. Han var ikke længere bare manden, der ofte dukkede op i biografen. Han var en stemme i mit hoved, en tanke, der kom, når jeg sad alene om aftenen. Jeg sagde ham aldrig åbent, hvad jeg følte, men jeg vidste, at han mærkede det. Hans tålmodighed, hans opmærksomhed, hans rolige væsen rørte noget i mig. Alligevel holdt jeg en del af mig lukket. Sandheden om mit liv. Jeg havde aldrig fortalt ham om min fars død. Aldrig om, hvordan sult føles, når den kommer hver dag. Aldrig om nætterne, hvor min mor hostede af smerte, eller om dage, hvor jeg gav maden væk. Foran ham bar jeg mit smil som et skjold. Jeg spillede stærk, fordi jeg var bange. Bange for, at han ville gå, hvis han kendte alt. Bange for, at min fattigdom var stærkere end hans følelser. Men Leon var ikke en, der lod ting være usagte længe. En aften så han længe på mig og sagde, at han ville kende mig rigtigt. Ikke kun det, jeg viste, men også det, jeg skjulte. Han sagde, han ville høre min smerte. Ikke af nysgerrighed, men fordi han ville være tæt på mig. Hans ord ramte mig dybt. Min historie var som et lukket rum. Ingen havde nogensinde bedt om at træde ind. Tårer steg i mine øjne. Jeg vendte blikket væk, men han hviskede, at jeg ikke skulle skjule mig. Han kunne bære min sandhed. Den nat begyndte jeg at tale, først tøvende, så mere frit. Jeg fortalte ham om min far, hans stolthed og hans mod. Jeg beskrev dagen, hvor meldingen om hans død knuste alt. Jeg fortalte ham om min onkels svigt, der tog vores jord og opsparing og efterlod os tomhændede. Jeg fortalte ham om min mors sygdom, om valg mellem mad og medicin, om dage uden penge. Jeg fortalte ham om mine søstre, deres slidte sko og stille blikke. Jeg fortalte også om de løgne, jeg hver aften sagde, så de kunne sove. Jeg fortalte ham om skammen ved at stå i butikker og bede om udsættelse. Om nætterne, hvor jeg sad stille ved vinduet og græd, fordi min kraft var slut.
Da jeg var færdig, turde jeg ikke se på ham. Jeg ventede medlidenhed eller tavshed eller afstand. Men da jeg løftede blikket, så jeg tårer på hans ansigt. Han græd. Ikke stille af høflighed, men åbent. Han sagde mit navn og spurgte, hvordan jeg bar alt, uden at bede om hjælp. Han sagde, at mange kom til ham for penge, gaver og tryghed. Og jeg havde aldrig bedt om noget. Ikke en mønt, intet løfte. Jeg havde båret min smerte alene. Det var netop grunden til, at han elskede mig. Netop derfor kunne han ikke forlade mig. Hans ord løste noget i mig. Jeg begyndte at græde uden skam og sagde, at han ikke kendte virkeligheden. At hans familie aldrig ville acceptere mig. At jeg er fattig og værdiløs i deres øjne. At de ville tvinge ham til at vælge. Og at jeg ikke ville være grunden til, at han mistede sin familie. Han tog mine hænder og så mig fast i øjnene. Hans stemme var rolig, men bestemt. Han sagde, at han er ligeglad med, hvad folk tænker om penge. Han er ligeglad med, hvad samfundet forventer. For ham tæller kun mig. Han sagde, at jeg er blevet hans familie. Og hvis andre afviser mig, vil han stadig blive hos mig. Han svor, at han vil gifte sig med mig, uanset hvad der sker. At han vil stå ved min side. Altid. Disse ord ramte mig dybere end alt før. Ingen havde nogensinde lovet mig så meget troskab. Et øjeblik føltes det som om mit liv måske havde en anden vej. Som om Gud ikke havde glemt mig. Alligevel blev frygten. Jeg sagde, at hans familie aldrig ville tillade det. Han smilede roligt og sagde, at hans hjerte allerede havde valgt. En dag vil verden få det at vide. Den nat lå jeg længe vågen. Hans ord kredsede i mit hoved. Jeg spurgte mig selv, om sådan noget virkelig kan eksistere. At nogen elsker mig. Ikke for mit udseende. Ikke for penge, men for det, jeg bærer indeni. Mine tårer gennemvæssede puden. Men for første gang i meget lang tid var tårerne ikke kun fra træthed. Det var også tårer af håb. Efter at Leon lovede aldrig at forlade mig, faldt der kort ro i mit bryst. For første gang troede jeg ikke kun på mig selv, men på en, der ville blive. Hans ord lød ikke tomme, de bar vægt. Alligevel forsvandt frygten ikke. Den sad dybt i mig. Jeg sagde igen og igen, at hans familie aldrig ville acceptere os. Han lyttede roligt, smilede og sagde hver gang, jeg skulle ikke bekymre mig. Han ville ordne det. En aften så han alvorligt på mig. Han sagde, han havde besluttet at tale med sine forældre næste dag. Han kunne ikke længere skjule mig. De måtte møde kvinden, han elskede. I det øjeblik trak alt i mig sig sammen, og panik skyllede ind over mig. Jeg bad ham lade være. Jeg sagde, de ville foragte mig, ydmyge mig, se mig som en fejl. Jeg ønskede ikke, at han startede den kamp. Men han rystede på hovedet. Han sagde, at hvis han skjulte mig, betød det skam, og han skammede sig ikke. Han sagde, han var stolt af mig. Hans forældre skulle vide, at jeg er kvinden, han vil gifte sig med. Den nat sov jeg næsten ikke. Mine tanker kredsede om mennesker, jeg aldrig havde mødt, som alligevel kunne få magt over mit liv. De var rige, ansete, trygge. I deres øjne var jeg bare en pige fra den forkerte verden. Næste dag sad Leon over for sine forældre. Hans mor Helena var først venlig og smilede, mens hun spurgte nysgerrigt, hvem denne pige var. Hun ville vide, hvilken familie jeg kom fra, og hvilket navn jeg bar. Hun forventede noget, der glimtede. Leon svarede roligt og sagde mit navn, min alder og at han elsker mig. Helena ville vide mere og spurgte om min far, om skole og om oprindelse. Leon fortalte hende sandheden. Min far var soldat og døde i krig. Jeg bor med en syg mor og 2 yngre søstre. Jeg arbejder i en biograf for at brødføde min familie. Jeg er fattig,
men ærlig. I det øjeblik forsvandt hendes smil. Fattig, sagde hun, som var det en skam. Hun spurgte ham, om han var blevet vanvittig. Hans far, Martin, talte derefter med kold stemme. Han mindede Leon om, hvem de var, om hvilket navn de bar og hvilken plads de havde i samfundet. Han spurgte, om Leon ville opgive alt for en pige uden formue og baggrund. Leon forblev rolig. Han sagde, jeg har måske ingen penge, men jeg har værdighed. At jeg aldrig havde bedt om noget. At jeg aldrig havde brugt ham. At jeg ikke var hos ham af beregning. Helena blev vred. Hun sagde, jeg havde manipuleret ham. At piger som mig kun ville stige i rang. At hun aldrig ville tillade dette ægteskab. Jeg var ikke der, men da Leon senere fortalte mig alt, føltes det som om luften forsvandt. Jeg græd, mens han talte. Jeg sagde, at netop dette havde jeg frygtet. At de aldrig ville acceptere mig. At han måtte lytte til dem. At de var hans forældre. Men Leon holdt fast i mine hænder og sagde, at han var ligeglad, selv hvis hele verden stod imod ham. Han sagde, han ikke kunne forlade mig. Jeg tryglede ham om at stoppe. Jeg sagde, han var deres eneste søn. At de havde givet ham alt. At jeg ikke ville være grunden til, at han mistede dem. Jeg sagde, han skulle glemme mig og gifte sig med en kvinde fra sin egen verden. Han afbrød mig. Han sagde, at hvis han giftede sig med en anden, ville han dø indeni. At hans hjerte tilhører mig. At han ikke behøvede rigdom, status eller bifald. Kun mig. Skænderiet i hans barndomshjem eskalerede. Dage gik med skrig og trusler. Hver gang mit navn blev nævnt, blev luften giftigere. Helena sagde, han ødelagde familiens ry. Martin troede ham med arveløshed. Alligevel trak Leon sig ikke tilbage. Hver aften kom han til mig og fortalte om deres vrede. Jeg græd og bad ham give op. Men han sagde, jeg havde båret smerte hele livet uden at give op, og nu var det hans tur. Hans familie prøvede alt. De tilbød ham penge, ejendom og tryghed. De sagde, han ville miste alt, hvis han valgte mig. Leon så dem i øjnene og sagde, at de kunne tage alt fra ham. Han havde ikke brug for det. Da han fortalte mig det, brast noget i mig. Jeg havde aldrig oplevet, at nogen satte mig over alt andet. Jeg sagde, han var for god til mig, og at jeg ikke fortjente det. Han løftede mit ansigt og sagde, jeg aldrig måtte sige det igen. At jeg er grunden til, at hans liv har mening. I det øjeblik forstod jeg, at hans kamp ikke kun handlede om mig. Det handlede om, hvad kærlighed virkelig er. Ikke ejendom. Ikke magt. Men valget om at sætte et hjerte over alt andet. Konflikten i Leons hjem voksede for hver dag. Stemmerne blev koldere, ordene hårdere. Hvor der før var stolthed, lå nu trusler. Hvor der før var familie, herskede pres. Hans mor mistede alt tålmod, hans far al varme. De talte ikke længere af omsorg, men af magt. Leon fortalte mig alt. Hver samtale, hver advarsel, hver grænse de satte. For hver sætning snørrede mit hjerte sig mere sammen. En aften så han udmattet ud, da han sagde, de havde gjort det klart, hvad der ventede ham. Hvis han giftede sig med mig, ville han miste alt. Ingen penge, ingen arv, intet navn, intet hjem. Jeg så på ham og mærkede noget gå i stykker i mig. Jeg sagde, han burde lytte til dem, at jeg ikke var dette offer værd. At han ikke måtte miste sin familie for min skyld. Han rystede på hovedet, som om jeg sagde noget umuligt. Han sagde, jeg var mere værd end enhver ejendom. At rigdom uden kærlighed er tom. At et navn betyder intet, hvis man mister sig selv. Han kunne leve uden komfort, men ikke uden mig. Mine tårer stoppede ikke. Jeg bad ham en sidste gang om at vende om. Jeg sagde,
han en dag ville fortryde det, han gav op. Men hans stemme blev rolig og fast. Han sagde, han vidste præcis, hvad han valgte. At han aldrig ville hade mig, men sig selv, hvis han slap mig. Han sagde, han ville gå. Han ville efterlade alt bag sig. Og starte forfra. Med mig. Disse ord lød ikke som virkelighed. De lød som noget, der kun sker i historier. Men han stod foran mig, holdt mine hænder, og hans øjne var fulde af beslutsomhed. Næste dag konfronterede han igen sine forældre. Hans mor græd ikke af sorg, men af vrede. Hun sagde, han ødelagde alt, familien havde stået for. Hans far Martin sagde kun én sætning. Hvis du går, så kom aldrig tilbage. Leon hævede ikke stemmen. Han bad ikke. Han forklarede blot, at beslutningen var taget. At han elskede mig. At jeg var hans liv. Og at han ville gå, hvis de ikke kunne acceptere mig. Den nat forlod han huset uden ejendele, uden penge, uden sikkerhed. Kun med det, han følte. Han kom direkte til mig. Da jeg åbnede døren og så ham stå der, vidste jeg, at mit liv var forandret for altid. Han sagde stille, at han havde lagt alt bag sig. At han ikke længere ville den verden. At han kun ville mig. Og så spurgte han, om jeg ville være hans hustru. Mine tårer faldt ustoppeligt. Ord var ikke nok. Jeg omfavnede ham og lod al den frygt slippe, jeg havde båret så længe. Han havde valgt mig. Os. Vi blev gift næste dag uden gæster, uden musik, uden glans. Kun et løfte mellem to mennesker. Han så på mig og sagde, at min familie nu var hans familie. At min smerte fra nu af også var hans. At vores liv var blevet et. Leon begyndte at arbejde i en lille butik. Han kendte ikke den verden, men han bar den uden klage. Da han bragte sin første løn hjem, lagde han den i mine hænder. Han sagde, det var starten på vores fælles vej. Jeg holdt ham tæt og takkede ham stille, ikke for offeret, men for at han havde vist, at sand kærlighed findes. Et par dage efter vores bryllup virkede livet næsten stille. Ikke let, men roligt. Vi havde næsten ingen penge, men vi havde hinanden. Leon arbejdede i den lille butik. Jeg stod stadig bag skranken i biografen. Vi delte brød, te og korte øjeblikke med latter. For første gang i lang tid faldt jeg i søvn uden frygt. For første gang troede jeg, at tryghed ikke kun er et ord for andre. Men ro varer sjældent længe i de fattiges liv. Leons familie var ikke klar til at acceptere hans valg. For dem var det ikke en kærlighedshistorie, men en ydmygelse. Deres eneste søn havde forladt deres hus og giftet sig med en kvinde uden ejendele. Deres stolthed blev såret, og stolthed blev til had. En morgen bankede det hårdt på vores dør. Politibetjente stod der og spurgte efter mig. De sagde, der var en anmeldelse. Man anklagede mig for at have manipuleret Leon. Man sagde, jeg havde tvunget ham til ægteskab for at få hans navn og penge. Min mor Clara forstod næsten ikke ordene. Freja og Emma begyndte at græde. Frygt lagde sig som en vægt på mit bryst. Betjentene stillede kolde spørgsmål. De lyttede ikke. De tog min mor og mine søstre med på stationen. Det betød intet, at min mor var syg. Det betød intet, at mine søstre var børn. Vi blev råbt ad, anklaget, behandlet, som om vi havde begået en forbrydelse. Min mor rystede, mine søstre klamrede sig til mig. Jeg ville skrige, men jeg tav, for et forkert ord kunne ødelægge alt. Da Leon hørte, hvad der var sket, løb han til politistationen. Han pressede sig frem og stillede sig mellem os og betjentene. Hans stemme var høj og klar. Han sagde, de skulle lade os være, at jeg er hans hustru. At han havde giftet sig med mig af egen fri vilje. At jeg aldrig havde bedt ham om penge. At ingen havde tvunget ham. Han sagde, hvis nogen var skyldig, var det ham. Hvis nogen skulle straffes,
var det ham. Betjentene så på hinanden og spurgte igen, om han havde giftet sig frivilligt. Leon svarede uden tøven. Ja, han sagde, han havde opgivet familie, rigdom og navn, fordi han selv ville, fordi han elsker mig. Hans forældre var også der. Helena græd af vrede. Martin så koldt på ham. De forsøgte at svække hans ord, sagde, han var blind, og at jeg havde kontrolleret ham. Men Leon trak sig ikke et skridt tilbage. Igen og igen sagde han, at jeg er hans kone. At dette er hans liv. Da jeg så, hvordan han stod så beslutsomt foran mig, løb tårerne uden stop ned ad mine kinder. I det øjeblik forstod jeg, at hans kærlighed ikke var tom håb. Den var en kamp. Han stod imod sin familie, deres navn, magt og autoritet, kun for at beskytte mig. Politiet havde ikke længere grundlag. De løslod min mor og mine søstre. Leon fulgte os hjem. Den nat sad vi tæt sammen. Min mor holdt hans hånd og hviskede. I dag har du vist, at du er min søn. Leon sænkede blikket og sagde, at han nu vil sørge for os som sin egen familie. I det øjeblik vidste jeg, at frygten ikke var væk, men jeg var ikke længere alene. Og det ændrede alt. Efter dagen hos politiet lå skam som en tung skygge over Leons familie. De havde overskredet alle grænser, men Leon havde stået som et skjold foran mig. Han havde modsat sig dem, samfundet og selv lovens magt, og ingen fik lov at røre mig. Hans beslutsomhed gav mig styrke, men dybt inde vidste jeg, at deres vrede ikke bare ville forsvinde. De troede stadig, at han ville vende tilbage. De sagde det til sig selv, at hans kærlighed var en kort rus. En uge uden luksus, uden penge, uden det store hus ville knække ham. De ventede på, at han kom tilbage fuld af anger. Men han kom ikke. Dag efter dag arbejdede Leon i en lille butik. Han bar tunge kasser, stod i timer, tjente lidt og bragte lønnen stolt hjem til mig. Han sagde, det var vores penge, ærligt tjent, født af hans egne hænder. Hans tilfredshed var ægte, og hans familie kunne se det. Deres tro begyndte at vakle. Så greb de til et sidste middel. De sagde mit navn offentligt. De fortalte folk, at jeg havde manipuleret deres søn. De sagde, jeg havde plettet familiens ære. Disse ord skar dybt, men Leon lod mig aldrig alene. Han stillede sig altid foran mig og sagde, at hvis nogen bar ansvar, var det ham. Han havde valgt mig. Ingen havde tvunget ham. Langsomt ændrede stemningen sig. Folk så hans offer. De så hans standhaftighed. De så, at han havde forladt alt og stadig lå med mig. Stemmerne blev lavere. Nogen begyndte at sige, at denne kærlighed måtte være ægte. Ingen mand ville miste så meget og alligevel blive. Hans forældres kamp blev træt. Stolthed varer ikke evigt. Helenas vrede blev til udmattelse. Martins tavshed blev længere så hver dag. Politi, trusler og rygter havde intet nået. Leon var forblevet urokkelig. Hans kærlighed var fast som sten. En aften ringede Martin til ham. Hans stemme var kølig, men ikke længere hård. Han sagde, hvis du er lykkelig, så bliv hvor du er. Vi kan ikke fortsætte denne kamp. Vi vil ikke længere ødelægge jeres ægteskab. Da Leon fortalte mig det, løb tårerne ned af mine kinder. Jeg hviskede, så er det forbi. Han nikkede og sagde, at de er blevet trætte. De ved, at vi ikke giver op. Den nat holdt jeg hans hænder tæt og tænkte på hele vejen tilbage. Jeg huskede den første dag i biografen, mit tavse jeg, hans tålmod og min frygt. Jeg huskede sandheden om min fattigdom, hans kamp, politiet og alle tårerne. Mit hjerte var fuldt. Jeg havde troet, at mit liv kun bestod af smerte. Men nu vidste jeg, at kærlighed kan ændre selve skæbnen. Min mor Clara så på Leon og kaldte ham søn. Hun sagde, at han havde bevist, at sand kærlighed ikke handler om penge, men om troskab. Freja og Emma lå, omfavnede ham og holdt ham tæt.
Vores lille hus var pludselig fuld af lys. Jeg så på Leon og sagde stille. Du har givet mig mere end kærlighed. Du har givet mig værdighed. Du har vist mig, at selv en fattig pige har en plads i denne verden. Han så på mig og sagde, at jeg havde givet ham fred og mening. Ro, han aldrig før havde kendt. Vores historie var tung og fuld af kampe, men til sidst stod kærligheden tilbage. Hans familie måtte acceptere os. Verden måtte respektere os. Og jeg måtte lære at tro, at lys kan opstå selv i det mørkeste liv. Jeg var fattig på ejendele, men rig på troskab. Leon var rig på penge, men fattig på fred. Sammen fandt vi det, vi havde manglet. Sammen beviste vi, at kærlighed er stærkere end rigdom, stærkere end stolthed og stærkere end alt andet.